ある。Watch out. Watch out. Moody. Yee-hoo! Oh, yeah. Hvad fanden mon det er? Med herude foran her. Med videre den der vej rundt der. Oh, wow. Yeah, mand. En fed fisk. Bare her, bare her. Bare tilbage. Bare når du skrider på din side. Moody, you take it? Okay. Hæft, der er flot, mand. Mæt den der vej. Hvad siger du til det, Thomas? Går den ned under båden, du. Giv løs linen. Det er så meget pænt, den der. Take the small gaff. Tag den, hvor den lille gaff er nede. Ah, bare film. Bare film. Take the small gaff, når den er nede. Nej, hvor sindssygt. Nu er vi i Tanzania, Thomas. Det er fandme i orden, mand. Hit it! Hit it, goddamn, du er det. Den er stor, Thomas. Det er din egen rekord, hva' Thomas? Yes, sir! Til det, Thomas! Det er kanon, mand! Haha, hvor fedt! Satan! Alright, mand! Der var den sgu! Der var den satan, du! The beast! Hello, Moody! Nej! Åh, sindssygt, Thomas, hva'?